Vi starter med at se fryserummet, hvor alle kister på Bornholm bliver opbevaret. De er i rummet indtil ceremonien starter, og den skal brændes. I fryserummet er der 7 grader, som er det samme som i et køleskab. Derefter tog vi kisten ind i det rum, som er bagved depotet. Normalt ved en ceremoni ville kisten blive båret ind af enten 4 eller 6 voksne, oftest mænd. Da det ikke var nogen mænd til stede, da vi var der, kørte vi kisten ind ved hjælp af 2 metalkroge af en art. Inde i rummet er der en elevator, som fører ned til brændingsrummet. Derefter tog vi kisten hen på de 2 fødder, som er inde i rummet. Og det er de 2 fødder, der er elevatoren, og kan køre ned til brændingsrummet. Det er meget mærkeligt, når man forestiller sig, når du snakker her, og så går hen og snakker, så lyder fuldstændig. Det er så ret. Her har vi kørt kisten ind i rummet. Herefter lød vi som om, det var en rigtig ceremoni, der var i gang. Vi stod udenfor og kiggede, mens at dørene lukkede stille og roligt ind til rummet, hvor kisten var. Med en rigtig ceremoni kan man selv vælge, om man vil have, at dørene lukker langsomt, eller om man vil have, at dørene slet ikke lukker, eller man som et helt tredje valg kan man også vælge, at dørene skal lukke hurtigt. Her ser man kisten nede fra brændingsrummet af. Vi brugte maskineskærer til kisten hen til der, hvor vi skulle gøre den klar til at komme ind i ovnen. Her ser I elevatoren nede fra brændingsrummet af uden en kiste i. Efter vi havde taget kisten ned fra elevatoren, skulle vi støvsuge jorden af, som præsten havde lagt på. Det gjorde vi med en helt normal støvsuger. Derefter skulle vi køre kisten hen foran ovnen, så den var parat til at tages ind i den varme ovn. Det gjorde vi ved hjælp af den kæmpe maskine, som også tog kisten ned fra elevatoren. Her ser I ovnen, som skal brænde kisten og livet, og det kan blive helt op til 900 grader. Så gjorde vi klar til, at kisten skulle ind i ovnen ved at trække maskinen tilbage. Så var ovnen klar til, at kisten kunne komme derind. Vi trillede hurtigt kisten derind, så vi ikke lukkede så meget varme ud. Jeg kan se tiden er ved øvelig. Du kan se, at jeg har kremmeringstid 20 minutter, og der er 49 minutter til færge, ikke? Så kan jeg give dig plus minus 5 minutter. Og det er de forskellige programmer, som man kan trykke over, så får det bedre lige plus 20 minutter og 30. Her ser I maskinen, som viser ovnens temperatur og hvor lang tid der er tilbage på brændet. Sådan her så kisten og livet ud inde i ovnen. Alle bakterier var brændt væk, og nu var der kun det rene menneske og kiste tilbage. Nu viste maskinen, at kisten var færdig, og vi var nu klar til at tage alt det ind i ovnen ud. Sådan der, ikke? Fordi den fløjer rundt. Så noget med var rimelig hurtigt, fordi vi lukker meget, meget varme ud. Og jo mere varme vi lukker ud, jo mere olie bruger vi på fyre op igen. Og I kan godt se, at ovnen den er sådan meget, meget dum højde i forhold til ryg. De ovne, man laver, der er udskræmningslugen helt oppe i udstrækt. Altså, det er sådan en gang. Han sørgede for at få alt med ud, og han tog alt med i den lille beholder, som står nede. Det var meget vigtigt, at han fik alt med ud, så der ikke lå gamle rester fra de gamle brændte kister. Her ser I, hvad der ligger nede i beholderen, når den er blevet kølet lidt ned. Man kan se, at alle knogler ikke er brændt væk. Oppe i højre hjørne ligger der en lille sten, hvor der er indgraveret et nummer, som kisten og mennesket havde. Her er maskinen, som knuser alt det inden fra ovnen af. Den knuser det øverst oppe, og så falder det senere ned i urnen, som står nede under. Når det falder ned i urnen, er det alt sammen lavet til fint støv. Her ser I alle de forskellige slags urner, man kan få. Man kan selv bestemme, hvordan urnen skal se ud. For eksempel kan man lave en i keramik, eller man kan også lave et hus.
Der er også nogen, der vælger at få en lille bitte en. Hælder asken i. Så noget helt nyt kan man nu også få en ud af pap. Limerne først. Sådan er det, hvis man ellers kan. Her er resterne fra maskinen, som ikke kunne komme med i uren. Her ser jeg nogle ting, som har været inde i kroppen på et menneske, som ovnen ikke kunne brænde. Men du kan se, der kan jo ligge alt muligt. Det er en lommekniv med nøgler og brænde. Der er også en masse andre ting, som ovnen. Og det er simpelthen, hvis man har ment, jamen det der, det kan vi ikke have med i urnen, for det fylder lige meget nok. Så